Skål! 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 Den her film er skrevet til de her fire skuespillere, og de hed deres egne private navne indtil en måned før vi optog eller sådan noget. Og det er sådan, jeg bedst kan lide at arbejde. Jeg kan bedst lide at tage Mads Mikkelsen, eller Magnus, eller Thomas, eller hvem det nu er, og vide, at jeg skriver en rolle til dem, fordi så kan jeg trække dem ud af deres comfort zone, eller tilbage i deres comfort zone. Og der, jeg har en indforståethed med dem, som gør, at vi kan nå ret langt. Og så er der også det ved det, at de bare er vildt gode. Og det var virkelig, virkelig svært, det jeg bad dem om. Altså, det der med, at de skal forsvare sådan en følelsesmæssig kurve og alle nuancerne i en midtlivskrise og alt muligt, og samtidig være stive, det kræver virkelig sådan et kæmpe, super finstemt instrument for at kunne det. Så derfor havde jeg brug for fire af de bedste. Og ja, og derfor skrev jeg det til dem. Buenas tardes, San Sebastian. Good evening, San Sebastian. My name is Mads. My name is Lars. My name is Thomas. And my name is Magnus. And we are very honored to receive this award. We want to thank the jury. And we want to thank Thomas Vinterberg. And we want to dedicate this wonderful award to Ida. Salut! Ja, jeg tror, det var dagen før, eller også måske to dage før, ja. Og at jeg hørte, at de vandt i San Sebastian, og det var bare kæmpe glæde, så fuldt fortjent. Altså, de har virkelig, de har, altså som jeg sagde før, jeg har virkelig stillet dem en stor udfordring, og de svarede bare ved at levere, levere, levere. Og det synes jeg var fantastisk. Plus, at de er også mine nære venner, som bar mig igennem et svært tidspunkt i mit liv. Og bare filmen og sådan noget. Så alt, hvad de kan få af priser, har de fortjent. Yeah. Det der med at spille fuld, det afhænger af, hvor fuld. I starten af en brandert, der vil man jo meget typisk forsøge at se ædru ud og skjule, at man er fuld. Og sådan er det tit. Sådan er det også, hvis du skal spille nervøs, så vil du lade som om, du er ovenpå, og så kan man lige afsløre en lille smule sved her. Og, altså, det vil sige, at skuespillerne arbejder på at skjule nervøsiteten. Og på den måde bliver den mere til stede, uden at være flad, om jeg så må sige. Og det er ligesom en metode, der er gængs for det med skuespil. Men når du så når op over 0,8, 1,0, og du sådan bliver stiv, så er det noget andet. Så bliver det sådan en akavet, tragisk form for ballet jo. Og det er vildt svært. Det er vildt svært, fordi det i naturens, altså i virkeligheden ser virkelig sindssygt ud. Og det ser for meget ud. Så de skulle ligesom finde en måde at udtrykke det her, som var troværdig og ikke for meget, og alligevel, der, altså alligevel meget stivt. Ikke? Så det var noget, der krævede nogle forberedelser. Vi havde simpelthen sådan et prøveforløb, hvor vi en stivhedsworkshop, hvor der også var lidt alkohol involveret til dem, der ville det her og sådan noget. Fordi de vidste, og vi vidste, at det var svært. Nej, det er vi ikke. Hvad er det for barnet, som har hændt? Jeg blev lidt fuld i går. Jeg hele tiden synes, det var fint, at I eksperimenterede alt muligt, men det her, det er overgrænsen. Jo, altså, de er i Irma efter torsk, og Lars Rante er uenig med deres sortiment. Ja, der er de meget fulde, ja. Og jeg havde det virkelig, virkelig sjovt med at lave det, men det er klart, at det er en fin grænse for, hvornår det tipper over, ikke? Men altså, nu havde jeg jo heldigvis de her virkelig dygtige mennesker med, så. Jeg har arbejdet sammen med Thomas Bo Larsen i 30 år. Er 29 år, ja. Ja, jeg så ham på Sorte Hest for 29 år eller 30 år siden, og ansatte ham i min afgangsfilm, ja. Men jeg synes, at hans karakter
på alle måder er vildt interessant, fordi han som privatperson er han filmens antitese. Thomas Bo Larsen er ædru og har været det i 8 år og er vildt levende og inspirerende og til stede og modig og irrationel og alle de ting, som vi andre skal drikke os til. Så han er på den måde han jo faktisk et virkelig interessant, en interessant spejling af vores film, synes jeg. Og det har fået mig til at tænke over sådan, hvad nu hvis Gud havde skabt verden uden alkohol? Hvordan havde vi så fundet ind til alle de her ting? Og så tror jeg, vi havde gjort ligesom Thomas Bo Larsen. Han er faktisk et forbillede på rigtig mange måder, synes jeg.